I en meget bred politisk aftale har vi fået en kæmpe stor og ambitiøs erhvervsuddannelsesreform. Vi har brug for mange flere dygtige unge, der vælger en erhvervsuddannelse. Vi har brug for faglærte til fremtiden. Der er gode jobs, og der er også med den nye reform langt bedre muligheder, hvis man som voksen har lyst til at tage springet fra ufaglært til faglært. På erhvervsuddannelsen kommer der et nyt ungdomsuddannelsesmiljø, hvor de helt unge kan prøve forskellige uddannelsesveje af. Der kommer tydelige højniveauspor, og også den nye EUX, hvor man både kan få sit svendebrev og en håndværkeruddannelse, og så samtidig tage gymnasiale fag, der svarer til en studentereksamen. Det giver rigtig gode muligheder for, at man bliver super dygtig, når man kommer ud på arbejdsmarkedet, men også, at man kan læse videre, hvis det er det, man gerne vil. Der kommer som noget nyt adgangskrav for at starte på erhvervsuddannelserne. Man skal have mindst 2 med sig i bagagen i dansk eller matematik, og har man ikke det, så kan man komme til en optagelsesprøve og en samtale. Jeg ved godt, der er nogen, der er bekymret for, at hvad med de unge, som for eksempel er ordblinde, men der hjælper vi dem på anden vis. Det vil være sådan fremover, at unge ordblinde i folkeskolen, som for eksempel bruger nogle hjælpeprogrammer, hvor de jo klarer sig lige så godt som deres kammerater, de hjælpeprogrammer kan de også bruge, når de går til folkeskolens afgangsprøve. Og det betyder, at de ikke bliver dømt ude, fordi de er ordblinde, men har lige så gode chancer til også at komme ind på en erhvervsuddannelse. Og så har vi givet bedre muligheder for, at man, når man starter på en erhvervsuddannelse, har sin IT-rygsæk med sig fra starten, så man heller ikke bliver sat bagud på point, alene fordi man ikke har det udstyr, der skal til, for at man klarer sig rigtig godt. Men vi er rigtig optaget af, at når der kommer adgangskrav, sådan at det er de unge, der kan og vil det, der skal til for en langt bedre chance for at gennemføre, så skal vi være lige så optaget af, at de unge, der ikke kan komme til, lige med det samme. Det vil stadig være sådan, at der er gode muligheder for, hvis det er det, der er den rigtige vej, at man kan tage en produktionsskole, eller man kan tage den praktiske vej ude i en virksomhed med en EGU. Og så laver vi som noget nyt en kombineret ungdomsuddannelse, hvor man kan bygge et forløb sammen for en gruppe af unge. Det kan være på produktionsskole, det kan være på erhvervsskole, det kan være med noget sprog, det kan være med noget daghøjskole, sådan at man får lige præcis det uddannelsestilbud, der gør, at man bliver klædt på til enten at komme ud og få et arbejde, eller måske får det til, at man kan starte på en erhvervsuddannelse. Og sidst men ikke mindst, så starter vi det, der hedder EUD 10, en ny erhvervstiende klasse. Det er for de unge, der lige har brug for det ekstra, hvor man skal lære det, der skal til på den praktiske måde. Det er nogle forløb, som i høj grad vil foregå på erhvervsskolerne, sådan at den praktiske undervisning og teorien det bliver helt integreret. Det her det er mulighedernes erhvervsuddannelsesreform. Det her det er for fremtidens faglærte. Læs aftalen, brug mulighederne i tæt samarbejde med arbejdsmarkedets parter, sammen med erhvervsskolerne, med alle de unge, der har fortjent en rigtig god erhvervsuddannelse.